Vi skal lave noget efterårspynt, så se lige med her. Vi skal have fundet en masse kastanjer, og så skal vi simpelthen lave en krans. Så jeg håber, I synes, det var sjovt at prøve at efterligne, hvad vi også laver. Til denne her græs skal I simpelthen ud og fange en masse kastanjer, og vi har simpelthen fyldt den her spand op. En pose, så skal I bruge en springform, put lige noget film ned i. I kan bruge en syltøjsglas eller en dåse eller et eller andet, som kan tåle lidt noget vand. En masse lim, skolelim, jeg har lige været op og tage alle de tomme, næsten tomme, og vi bruger nok det hele. Og så bruger vi altså også noget klemmer her, så nu er vi i gang. Nu er vi klar. Det her er altså et projekt, der kommer til at tage noget tid, for det skal tørre. Men det vi starter med, det er simpelthen alle de her kastanjer. Nu skal jeg lige håbe, at den her rejs ikke er huller i. Det skal der ikke være. Nu skal vi have dumpet alle de her kastanjer. Her. Ja. Nu skal vi simpelthen have tømt en masse lim her. Og det skal ned i posen. Nu tror jeg, vi har fået tømt det. Nu putter vi altså lige en lille smule vand ned. Nu er det her noget. Og nu skal jeg altså se, om vi kan få det her ind. Oj, der er hul i den her pose. Jeg har fundet en pose. Så nu håber vi, den er nær tør. Så nu skal man altså bare shakes. Der kommer alt godt nok. Der er lidt huller, kan jeg se, den her pose. Jeg har fundet noget god gammel skolelim her, som jeg håber virker bedre. Ja, det tror jeg. Den tror jeg er god. God fin. Slut. Nu er der i hvert fald med, så er vi lige klar med. Og nu... Og jeg tror næsten, jeg nok kan stande jer til to kranse nu. Vi drysser lidt glimmer ned i her. Og så Hanes tvær. Og Dagen. Jamen, jeg kommer til at rydde rundt på det. Sådan der. Nu er der glemmer noget, så nu prøver vi lige, at vi kan få det rundt her. Og det her. Nu skal jeg have beskidte fingre, tænker jeg. Og så kan pigerne bagefter. Så det vi skal nu, det er simpelthen bare, at de skal herned og ligge. Så de skal bare herned og fyldes godt. Nu er den sådan set færdig her, men nu putter jeg altså lige lidt ekstra glimmer henover her. Lige der. Da det forhåbentlig skal være forsiden, tænker jeg. Ej, det er iskoldt. Så har vi lavet to, så nu kommer vi tilbage. Jeg tænker, i morgen kan vi tage den op og tage plastikket af her, og så kan den stå og tørre videre. Men ja, nu kommer vi tilbage. Det her, det er næste dag. Jeg har taget glassen ud i midten. Som I kan se, så sidder de altså ret godt. Så jeg tænker, at vi prøver. Jeg tror, at jeg prøver. Vende dem om. Så vi se, om de alle sammen sidder fast. Ui. Og så er den jo der. Måske også lidt til denne her, så de kan det her lige også kan tørre. Inden at det sidder for godt fast. Og det gør jo altså ikke noget, hvis nogen af dem falder af, fordi den skal jo bare være... Ui, der var jeg faktisk, der knækkede den faktisk. Nu må vi se, om den bare udholder den her. Jeg er ikke sikker. Oj. En, der faldt af. Anna?
er her kransen, men jeg kan se, at den er ret. Da den anden jo så lige her er gået i stykker, så vælger jeg faktisk at være meget, meget forsigtig med det her, og næsten lade det blive på. Og så bruger jeg noget stoltråd for simpelthen at på den måde, hvad skal man sige, få kransen til at sidde sammen. Og egentlig havde jeg oprindeligt tænkt, hvor den skulle hænge, men det dropper jeg egentlig rimelig hurtigt igen, da jeg kan se, hvor ustabil den faktisk er. Her er vores krans simpelthen kommet hen nu. Jeg blev inspireret af Ud med Ungen, mener jeg hedder, inde på Instagram. Og jeg havde egentlig tænkt, at den skulle op og hænge. Det her, det er den pigerne, jeg lavede. Den, jeg lavede, den er simpelthen gået i stykker. Jeg har også prøvet, som I så nu, at vikle noget stoltråd rundt om. Og jeg besluttede mig til, at den må egentlig bare stå på den her. Så kan man så have et lys indeni, hvis det var det. Man behøver heller ikke have lys. Man kan også bare have den som en krans. Man kan også bare lægge den på bordet, men vores bord, så skal man så rykke til. Jeg synes stadig, den er super fin. Jeg elsker, der er glimmer på. Jeg elsker, den er efterårsagtig. Ja, det gør den. Den kommer også til. Jeg tænker også, at den her bliver smidt ud, for den kan ikke gemme den. Den går i stykker, hvis vi gemmer den. Men derfor er det stadig en sjov måde at bruge alle sine kastanjer på, ikke? Mm. Mm. Så jeg håber, at I synes... Det er spild. Nej. Nej, det er ikke spild. Alt er hygge og kræer. Så jeg håber, at I synes, det var sjovt at se, hvordan vi lavede en kastanjekrans. Og håber, I kunne synes, det var sjovt at lave en. Så giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses vi igen næste gang. Peace out. Peace. Husk at trykke på klokken.